Hej, Lufttegn! Jeg havde lige lidt tid til at trække nogle kort til dig. Og til dig, der ikke ved, hvad, hvem Lufttegn er, så er det Twilling, Vægt og Vandmand. Når det så ligesom er på plads, så har jeg selvfølgelig trukket nogle kort for, hvordan at resten af mig ser ud for dig. Og du har fået øh, seks bærer. Og seks bær handler om at være i ligevægt og være i harmoni. Æh, på kortet her, der ser vi en heks give til et anden, en anden heks øh, en blomst. Så som med al sandsynlighed vil du modtage noget her i, i slutningen af maj måned. Det kan være en kærlighedserklæring. Sige med blomster Det kan også være at du giver en anden En kærlighedserklæring Det kan være øh, Det kan være at du bare har lyst til At, øh, at forkale øh, dit, øh, dit barn eller din elskede Men øh, det korte Er øh, øh, det lange Er at der vil i hvert fald være En, en overlevering af, af, noget, af noget positivt Du er særlig intuitiv Fordi du har fået månekortet øh, Og månen er stor Dig Rund. Så, så, du er altså særlig god til at lytte efter, hvad din intuition fortæller dig og handle dig efter. Du føler dig stærk. Vi har den lille kat her, som er en stor, sort, lækker gepard. Så, så du føler dig lidt som en, lidt, lidt som en stor, lækker missekat. Og, og du er virkelig i harmoni med dig selv. Og, øh, og du føler dig stærk men øh, men vi har jo også fået alt det gode vær og det har du i den grad øh, trængt til, noget sol og noget varme så, så, så det har været med til at, at styrke dig øh, men du føler dig altså enormt stærk og, øh, og du kan se vejen klart, du ved godt hvilken retning du skal øh, og, øh, og du har allerede sat, sat målet derhen og du har styrken til at gennemføre det, så det er bare at fortsætte øh, og så har du selvfølgelig også fået strength som er øh, styrken, du er, øh, er den her tiger, apropos geparden, så er du, øh, så er du tigeren, du, øh, øh, du formår at, øh, at feje dine øh, din fjender af vejen, øh, og du formår at få, øh, få sat nogle, øh, nogle standpunkter. Hvis, øh, hvis der har været nogle konflikter på, på arbejdspladsen, eller i din, din vennekreds, eller, eller øh, i familien, så har du ligesom også fået skåret igennem, og, og, og det har altså givet dig yderligere styrke og få sat nogle af de her grænser. Husk at behandle dig selv, for den gudinde, Gottes, eller, eller gud, som du nu end er. Du fortjener øh, kærlighed, og du fortjener at værne om dig selv. Og husk nu, at, øh, at din, din krop at dit, øh, dit templer, skal, den skal altså vare længe, så behandle nu dig selv ekstra godt. Øh, nu, bliver det, nu bliver det koldere hen ad weekenden, måske du skulle fylde badekarret, og, øh, og tænde et par øh, steril lys, og øh, øh, hvad hedder det? åbne en flask asti, og ligge og hygge dig, eller, eller smide dig på sofaen med en, med en god bog, eller lave et fodbad, hvad end der skal til, for at du ligesom kan få den her øh, gud eller gud inde frem i dig. Og så er det altså på tide at tage action. Så hvad er det, du drømmer om? Hvor er det, du gerne vil hen? Og øh, øh, er, det, er det et nyt arbejde, du går og drømmer om? Er det, øh, er det at få nogle flere penge på kontoen? Er det at blive øh, succesfuld? Er det, øh, er det kærlighed? Eller hvad søren er det? Det er i hvert fald på tide, at der skal ske noget nyt. Øh, og du øh, og du shiner se hvordan øh, hesten eller lyset rammer hesten så du står altså i lyset lige nu øh, og det eneste der der begrænser dig i at nå det som, som du ønsker det er dig selv fordi du har styrken til det nu og altså sikkert fantastisk kort at få her øh, i slutningen af, af maj måned øh, tvilling vægt vandmand kan du have en helt igennem fantastisk maj måned? Jeg glæder mig til at se dig i juni. Kontakt mig nu, hvis det er sådan, at du har brug for en læsning. Jeg laver gerne en speciel læsning, eller, eller tuner ind på, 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 hvad der er vigtigt for dig i dit liv her nu. Ellers så ses vi i næste måned. Hej!